Hvem? Hvorfor du kører ind i bil? Hvorfor? Hvorfor du kører ind i bil, hva'? Herlund! Herlund, ja! Victor, pas lige på! Jeg tror det... Måske den kommer ind ad døren. Undskyld! Åh, oh, for satan, Victor! Undskyld! For helvede! Nej, rejs dig op, eller jeg trækker dig op fra gulvet. Han er lederlig nu, ja. Jeg har det ikke kendt, for helvede, jeg har ondt. Jeg lover til, du ikke... Men du har lige... Jeg har lige... Jeg kan ikke have det hele i munden. Det minder mig om filmen, jeg så i Polen. Jeg tror, Danny, han ikke har det godt mere. Hvorfor alle de slår mig i dag, for fanden? Du er klar, at vi laver hop? Jeg er det godt. Nej, okay? Nej, Dominik. Hvad fanden laver? Hvad laver I helt godt? Ja, du tror det, jeg kan. Bare spring, Dominik. Ja. Og du bliver fri. Oh my god! Nej! Oh my god! Dominik! Er Rip? Nej, du holder det! Jeg vil ild! Nej! Nej, kom nu! Jeg vil gerne i live! Ej! Victor, det kat, den ligger her! Victor, det er hvor er den kat? Hvad fanden laver? Hvad han laver? Han kan ikke lide min liv. Jeg kan ikke mere. Snak god dansk. Nej. Jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Jeg ikke forstår det. Hvorfor? Ja, der er dansk. Hvorfor du krasser din røv, når du er kraftig røv her? Stop bil. Stop. I så det der. I så det. Kom, kig. Dem, hun kom. Ser han nu synet igen, den store idiot? Dem hun kører ud over autoværen. Og så der kigge derned. Og så er det bil dem for at forsvinde. Han... Hvor? For sat! Jeg tror, at han er sur. Det tror jeg også. Jeg hjælper dig lige. For fanden, han er ikke slået på mig, han slår på dig. Jeg hjælper jer. Hvor mange gange skal han lære at vækse dernede, altså? Ja, fuck! Hvad fanden der sker her? Nej, ko! Ko, for jeg vil du ikke falde ned ad bak? Du er okay? Ko, du er okay, hjert? Du er okay, Danny? For jeg ved, Danny, hvorfor du er væk fra mig? Danny? Danny, for jeg vil du ikke løbe væk fra mig? Nej, ko! Danny, for jeg vil hvorfor... Du er dum, hvorfor du... Prøv at løbe op der, du ikke kan, for jeg vil du er for tyk. Du er for tyk, ko. Du har ikke løbet den vej. Jeg har ikke løbet mere. Du stop med det der. Tag en ny ko, ja. Se en ny ko, ja. Du, pus. Nej, jeg bliver faktisk spist! Nej, hold op! Navne? Hvorfor er det Victor en god med? Du havde ikke stået og råbt ham, du kan bare gå lidt tættere på. Hun kan ikke rigtig gøre for det, jo så. Ja, herr betjent, der er en anden psykopat, der står og slår på min limousine. Marine, de er gode, de nye placerede i min viser. Marine. I believe I can show. You see me running through that open door. I believe I can fly. Oh, I believe I can fly. Du starter forfra i sang, ja? Du synger igen. Hvor Marie er? Nej, jeg bliver nødt til at huske blomster, undskyld. Vi har flyttet bil, så de kan køre forbi. Hej, hvor dig, lille jeg siger. Vi er bare godt ikke døgnet om det. Det her er en ambulance til mig her til... Hvad fanden?
Jeg sidder her og kigger på stjernet, fordi du er langsom læge. Så er han lige pludselig kommet flyvende. Han kom flyvende. Hvorfor den går det med min bror ned? Hallo, stop den psykopat! Victor! Victor! Politi! Læge, stop den kælling der! Hvad hun laver for helvede? Stop. Hun parkerer bilen over for min bror! Hun parkerer bilen på min bror, for jeg vil flytte bil! Han bliver mast, den idiot! Flyt den bil, ja! Du går der mod! Victor! Du skub til den ben, den er ikke så godt ud. Danny, for helvede, du redder ham. Jeg prøver. Danny, hun parkerer benet på mig. Jeg er bevidstløs. Hvad laver jeg heroppe, dreng? Jeg er det ikke stået her. Jeg har kigget på stjerner, ja. Hvordan igen? Du skal ikke hoppe, Dom. Du skal ikke hoppe. Dom! Prøv at sidde fast. Jeg er ikke kan komme ud. Danny? Du er lige en lort. Jeg ikke kan komme ud, fanden. Oh.